og velkommen til denne video. I dag skal jeg spille ramme stolpen, ramme overlæggeren og dreje 20 gange rundt om sig selv med min far. Hej. Og jeg starter, og vi har 5 forsøg hver til at ramme overlæggeren. Det her er mit 3. forsøg. Og jeg har ikke ramt nogen af gangene. Så er det dig, far. Overlæggeren til. Nej! Jeg har tabt. Du har vundet, far. Okay. Nu går vi videre til stolpe-challenge, eller hvad det hedder. Ej, mand. Skæv. 3 forsøg. Hvad er det her for mit 4. forsøg? Mm. Det er sidste forsøg. Nej, den skruer lige udenom her. Ej, hvor er det sandt. Nu er det min far. Min far er ikke kun lidt. Okay. Anden forsøg til Henrik. Ramte den? Ja. Tredje forsøg. Nu er det dit 5. og sidste forsøg til at vinde. Så går vi videre til at dreje 20 gange rundt om sig selv og skyde og score. Den er mega god. Det er min favorit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Og denne her har man kun 3 forsøg.
Anden forsøg. Skal vi kun sige en gang? Anden forsøg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nej! Tredje og sidste forsøg. Skal vi ikke bare sige 2 gange, Bertram? Hvad? Skal vi ikke sige, det var sidste? Nej. Nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jeg scorede. Tredje. Nu er det Henrik. Altså, jeg er ikke sikker på, at jeg kan tåle det 3 gange. Uden at morgenmaden kommer op. Okay. Så 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold kæft, mand. Er du galt, din brændert? Psyko, stor brændert. Jeg er stadig rundt også. Det er mega svært. Voksne, de bliver mere rundt også, men der. Ja, det lærer I, når I bliver større. Fire, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Du ramte stolpe. Hvor er det tæt på? Det er synd, det der, mand. Nu håber jeg ikke, han scorer. Og jeg tabte jo 1-0 i Crossbar Challenge i det er, hvor man rammer overlæggeren. Så du skal sparke mig med bolden i røven en gang. Og hvis du taber det her en gang, så skal jeg sparke dig. Nej! Så får vi et forsøg hver. Nu får vi et forsøg hver. Nu er det mig. Et forsøg hver. Hvor det rigtigt? Okay, nu skal jeg score. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Hvorfor skulle det ikke være stolpe? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja! Hvorfor er det ikke stolpe-challenge, vi skulle lave om? Det gør vi bagefter. 2-1 til mig. Du vil simpelthen have mig til at snurre rundt en gang til. Taber. Du taber. Du tæller. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20. Ja! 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 Åh, jeg vandt! Okay, nu er vi nået til stolpe challenge. Er det ikke slut nu? Nej, vi skal til stolpe. Eller har vi taget det? Den har vi haft. Det er slut. Du har vundet. Ja. Nej, det er ikke slut. Fordi du skal først lige sparke mig en gang i røven. Fordi jeg tabte 1-0 i første challenge. Jeg mener med bolden. Nå. Okay, nu skal jeg sparke dig en gang, fordi du tabte 1-0. Nej, 2-1. Jeg skal sparke dig en gang. Jeg ramte ikke røven, vel? Okay. Filmer. Tak for Tak for det, I så med.